Jens Ingame er præsenteret i samarbejde med Shark Gaming. Min baggrund er ufattelig lys lige nu, men så igen, jeg skulle ikke være til at filme klokken 10 minutter i 1 om morgenen. Eller, morgen for mig i hvert fald. Så goddag, mit navn er Jens, og i dag er det tid til at endnu en gang at gå in-game i Assassin's Creed Unity. Det er selvfølgelig ved at være lidt tid siden, at jeg sidst har gået in-game i spillet. Der skete lidt værd. Jeg kom lidt væk fra det. Nu skal jeg bede dem om ligesom at gå tilbage til det igen. Fuck it, jeg er fucking stadig i gang. Kom så, continue det her shit. Alt det lys, som der er i baggrunden, ligesom lyser mig op og... What the fuck? Og jeg startede midt det hele. Midt i en samtale simpelthen mellem mennesker. De to, de står sådan ligesom med, så hvad laver du så? Har du det så lavet i weekenden? Nej, men jeg lavede så også meget, ikke også? Så altså, min kone, hun har godt nok været modtro, og mine børn, de hader mig godt nok også, og så videre. Men ellers har det været okay i weekenden. Puh, så kommer jeg frem lige pludselig. Hvad så, hvad laver I? Laver ikke noget, I ikke må gøre her i Frankrig, vel? Hold øje med, jeg er en assassin. Hehehe. Du har måske en flot hat, men du er ikke en assassin. Haha. Så, hvordan er jeg plejer at starte det her? Find ud af, hvad den næste mission den er, hvor den er, og hvordan jeg kommer hen til den. Jeg går ud fra det her. The Kingdom Beggars. Let's see what the Kingdom Frost is all about. Flot, ja. What? Nej, jeg ikke set mig. Jeg er assassin. Jeg er væk fra jer. Kan jeg ikke lige, kost? Flot dig. Flot dig, tag din kost med dig. Ui. Jeg elsker vi... fuck. Jeg vil lige ramme ind i en der. Men så igen, jeg rammer ind i alle. Jeg elsker virkelig den måde, at han løber animationerne og sådan noget, ligesom når han løber sådan fra siden til siden. Wow. Hvad der? Nå, skal vi gå på nogle hus? Ja, kan så. Eventyr. Ja, godt. Ja. Fantastisk. Igen, jeg ikke savner det. Det her, eller nej, vent, nej. Jeg har savnet det. Det her med, at du bare hopper rundt over det hele, og jeg klikker kun på A, virkelig. Og så er han fucking Superman i midt i det hele. Og linedanser. Ja. Superman og linedanser in one. God kombination. Goddag. Wow. Prøv lige se det virkelig, altså... Måske, det er godt nok mig, som der spiller, men det er stadig en visuel oplevelse for mig at se ham her bare være awesome. Altså, parkour på højt niveau. Bogstaveligt talt, jeg er ret højt op. Hvis jeg falder ned, så brækker jeg nok nakken. Godt så, Line. Ja, og det er et urealistisk hop, det der, men stadig flot lavet. Og så var vi her. Eller, ja. Nu, sådan, ja, så var vi der. The Kingdom Beggars. Play that shit. La Croix des Miracles. 19. januar 1791. Det var en mørk og stormfuld aften. Da assassinatoren, Ras al Ghul, han nærmede sig høstakken. Investigate La Croix des Miracles. Investigate. Jesus, der går L.A. Noir i den lige pludselig. Hey, kender I noget til ham, det er mirakelfyren, det hedder La Cour? Nej, okay, fint nok, jeg går bare videre. Okay, der er fucking mørkt. Kender I ligesom det der med, at når... The first time with... fuck, nu begyndte de at snakke. Jeg skulle altså lige til at sige noget. Jeg vil sige lige, hvad fucking det. Det er min let's play video. Kender I ligesom det der med, når solen lyser alt for meget ind på skærmen, og skærmen er alt for mørkt, til du kan se, hvad der foregår. Det er sådan lidt der lige nu. Jeg aner ikke, hvad fanden der sker. Wow. Oj, nej! I ikke set mig. Jeg er usynlig! Nej, fuck. Shit, det var rent faktisk usynlig, i princippet. Sniger mig ind som en assassin. Og lige sig selv lister ind. Og ser, hvad der foregår. Nogle blå mennesker der. Og ikke noget med de blå, de var efter mig eller noget andet, eller... Nej, det var med, at jeg kunne gøre sådan der. Ja. Og så drenge, hænger I os ud? Ja, det er 55 meget drik her i weekenden. Kraftigt med ned om det mandag i dag. Wait, nej, han så mig ikke. Nej, du har ikke set mig.
Okay, så glemmer han lige, hvem jeg var, men... Men han råber stadig efter mig. Men han er ikke efter mig. Jeg ved ikke hvad. Han er rødrasende, eller rast... Ja, jeg ved ikke hvad. Okay, prøv lige i hvert fald at tage mig sammen, og så går jeg herind. Okay. Det var her, jeg skal ind. Okay. I! Hvad? Sker der? Hvis du vil være en ægte pirat, så skal du også have et træben. I morgen tager vi dit øje. Nej! På den måde, det er en slags... fuck, han er besvimet af skræk. Fucking ben, hvis du spørger mig. Du snakker i gådesprog. Hvad fuck snakker du? Ja, han har nu i hvert fald. Det er så forkert, det her. Siger sådan rigtig radikalt, eller? Jeg ved ikke noget om politik. Og det er nogle fantastiske arme, du har. Tror ikke, det kunne være smart, hvis vi nu tog saven og så... Giv det mindst en tand. Goddag, jeg hedder Arno. Du er fucking creepy. Hvor er... Han nyder det... Hvad kalder man det? Han nyder det uskrækkeligt meget, eller hvad man siger. Han nyder det ubehageligt meget, det er det, jeg vil sige. Okay, long story short, i hvert fald, jeg skal følge efter blodet der. Så klam som det nu er. Jeg ser, om han må efterlade mere end et ben. Prøv at se, hvis jeg nu leger assassin her. Tail. På den måde. Goddag. Bare følge efter ham, simpelthen. Det er selvfølgelig det, som en tail betyder. Ja, naturligvis. Kom så videre, Mr. Fancy. Fuck, han gik indenfor. Hvordan skal jeg... Jeg tager ham der, og så tager jeg ham der. Og så løber... Så hopper jeg ned. Jeg hopper ned, og så går jeg ind. Ja. Jeg lige ved ham. Shit. Peasants! Gå med dig. Og der kommer en cutscene, så jeg håber, jeg har gjort noget rigtigt. Hvad dog? Ej, var det ham, der lige mistede ben? Nej. Det er måske meget random, jeg lige pludselig føler for ham, men altså... Fuck, mistede ben, altså. Fodbold is a thing of the past for ham. Fine Latouche, okay. Du er i hvert fald ikke Latouche. Ah da. Latouche wannabe. Bam. Fuck, der er mange af dem. Jeg bliver opdaget hele tiden, men så alligevel, jeg slipper heller ikke rigtig sådan direkte fra dem. Fuck, nu er det der. Du kan ikke ramme mig!
Jeg er usynlig! Fuck, der er to. Åh, oh, shit. Åh, oh, Kristus. Run away! Au. Nå, det klarede jeg ikke særlig godt. Pis. Så hvis jeg nu hopper... Nå, fuck. Det... Ja, nej! Kom nu. Du kan godt. Run away! Shit! Nej! De kommer ikke efter mig heroppe, gør de? På taget? Nej. Det er en bangebukse. Ikke i forhold til mig, som der bliver og kæmper. Altså, jeg er ikke løbet af alt for langt væk i hvert fald, så det ser jeg som ligesom, at du bliver og kæmper i hvert fald. Mamduden, som der opdagede mig der, det var meningen, jeg ligesom ville swan dive ned på ham. Prøv at se, det er sådan Batman-lignende her. Prøv at se. Ja, lige præcis, den der. Og så vil jeg hoppe herop, og så vil jeg... Gør det samme lige der! Ja, det er godt lavet. Og så hopper jeg ind. Ah, fuck. Der tager vi lige knap så Batman-agtigt. Hudda! Dø med væg! Eller død er væg. Død takket være væggen i hvert fald. Har nogen af dem her ikke lige noget liv? Fordi det var virkelig upraktisk, at jeg ikke fik taget mig noget af det. Cherry bomb, ja, praktisk. Jeg kan høre skrig. Var jeg ikke glad for det? Ah! Jeg laver noget med øjet der. Hvad laver han? Ew! Hvad sker der? Animationen er ikke god nok til, at jeg kan se, hvad der sker. Jeg kan bare høre, at der sker eller noget som han... Hey, han fik et træben! Nu er han en rigtig pirat. Det er selvfølgelig den samme dude, men jeg tror ikke rigtig, han tænker sig meget over at være pirat lige nu. Folk er bare blevet tortureret på højt niveau hernede. Det er en vagt, der står der i hvert fald. Så hvis jeg nu kan løbe hen, og så... Ja, det kan jeg. Oh, fuck. Hørte de mig? Eller, nej. Vi tager den indenfor, drengen. Kom så. Ah, pis. Jeg troede, de kunne... Ah, nej, væk. Nej, væk. Nej, ah. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad det her... Jeg har været i gang i en halv time lige nu. Jeg har klippet lidt i video godt nok, så I skal se mig fejle alt for meget, men... Og nu skal jeg fucking starte herud igen. Jesus Kristus i Frankrig. Interact. Dør! Vi fandt ham! Fantastisk! Jeg gik igen for langt ned. Yeah, assassin, bitch! Lad os se, hvordan du kan lide det uden et højre ben. Forbered dig på at blive til en pirat. Arg, motherfucker! Lad os da gøre et eller andet ved ham, i stedet for bare at fucking efterlade ham der. Jeg har lidt idéer. Okay, you must escape the area. Jamen, Kristus, det kan jeg godt finde ud af, hvis jeg prøver. Godt ramt. Jamen, jeg tror, man kan sige, at this area has been... Cherry bomb blows? Okay. Sequence memory! Memory complete. Fantastisk også. Det tog lidt længere tid, end jeg havde
regnet med, eller planlagt, kan man sige. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Hvis I gerne vil have, at jeg fortsætter på serien, må I gerne like videoen, hvis I selvfølgelig har set så langt, fordi så ved jeg selvfølgelig, at I rent faktisk ser med på serien, eller ser med på videoerne. Fordi jeg ser ligesom, at der er sådan her færre mennesker, der ser Assassin's Creed-serien, og naturligvis også, hvad hedder det, kan jeg ikke lige stoppe den, så... Ja, sådan der. Naturligvis, jo længere du laver en serie, desto flere mennesker falder ligesom væk, eller også jo flere tager på. Jeg ved ikke, det hvad. Så i hvert fald bare lige sådan, så jeg ved det, så jeg ikke bare... Altså, jeg kunne sådan så, at hvis der ikke er nogen, der ser videoerne, så kunne jeg have brugt tiden på at lave endnu andre spil i stedet for, eller videoer til endnu andre spil, ja, til... Hvad jeg ved. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Husk nu som altid at kommentere, rate og subscribe. Og så ses vi bare alle sammen igen i næste gang. Minus.